Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne støvle fra Rieker. Her har vi fat i en super smart vinterstøvle lavet i sort ruskind, og der er masser af fede detaljer på. Det er en snørstøvle, så den kan tilpasses fodens bredde, og så kan man ellers bare bruge lynlåsen her på indersiden. Indvendigt kan vi se, at der er rigtig uldfor i hele støvlen, så den er altså dejlig varm. Der er ingen grund til at snøre den hele vejen op her, for der er lukket hele vejen ind her, så der ikke kan komme sne, men man kan lige stramme den til, og så har den det her smarte her rundt om støvlen. Den udvendige lynlås er en pyntelynlås, og så er der ellers Rigertex membran i. Det vil sige, at inde bag ved ruskin ligger der en membran, så sneen ikke kommer ind til fødderne. Ned under bunden er der gode, solide ruk- eller gummisåler, og det er også hælen er også en gummihæl hele vejen ind igennem, så den er dejlig blød og stødabsorberende at gå på. Det er en god idé at imprænere med en god imprænering til ruskin, men den skal også være til tekstmembranen, så man ikke ødelægger membranen. Indimellem sæsonen kan man jo putte sort ruskins opfrisker, både for at bevare den sorte farve, og selvfølgelig også for at pleje ruskin. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.